Velkommen til Årets Ole 2013, filmprisen, som uddeles af SOF, sammenslutning af online filmjournalister. Og den her pris, den har vi jo opkaldt efter dig, Ole. Jamen, jeg er jo stadigvæk lidt overvældet over det, altså selvom der er gået et år, det er jo et år siden, vi uddelte den første gang, ikke? Det er en vidunderlig fornemmelse at gøre noget, at blive en del af noget, hvor man egentlig skulle mene, det var meget rimeligt, det skete efter jeg var død. Du har stået ved min gravsten, du har sagt, nu uddeler vi en pris til her for Ole, ikke? Eller til her for det, jeg stod for med filmmagasinet Bogart. Men det er en ret skøn oplevelse, også fordi der er mange af mine jævnaldrende, der siger, hvor foregår det henne, ikke? Og hvornår er der reception, eller hvornår kan vi blive interviewet, eller kan vi se interview fra det foretagende? Ja, det kan I se på nettet, det kan I se i de filmmagasiner. For eksempel Filmsefir med sæt, som jeg siger til dem. Nå, hvordan staver man det? Det staver man på den måde. At det er den yngre generations måde at takle film på. Og det er jo dødspændende, også fordi jeres valg, som de for eksempel er i år, adskiller sig fra andre filmprisers valg, ikke? Det er interessant. Hvis du sådan ser tilbage på det danske filmår 2012, har det været stærkt eller svagt? Hvordan synes du alt i alt, at det har været? Jeg synes, det har været et rigtig godt år. Altså med Hvidsten-gruppen for eksempel. Jeg synes, der har været også de store, tunge, populære film. En kongelig affære, også som har ramt et stort publikum. Jeg synes rigtig, der er gang i den, og den skaldede frisør. Altså, det har været et meget, meget livligt år. Og jeg går virkelig stadigvæk meget i biograferne, fordi film skal ses i biografen, ikke? Og der må jeg sige, at det er jo dejligt at stå i en kø, og så se folk vælte ind i biograferne. Det er jo en fryd. Stadigvæk. Fantastisk. Vi skal jo uddelt 7 priser i løbet af dagens udsendelse, så lad os give os i kast med det. Vi har også fået Ole til at uddele et par af priserne, og det er vi jo meget, meget beæret over. Men vi lægger ud med en pris, som er helt særegen for Årets Ole, og det er kåringen af Årets Danske Filmøjeblik. Og vinderen af Christian Sønderby Jepsens Testamentet, en fremragende dokumentar om en familiefejde, som kickstartes, da 3 fattige brødres bedstefar dør og efterlader en formue på flere millioner. Årets filmøjeblik er en af dokumentarens nøglescener, hvor den ene bror, Henrik, gør noget helt drastisk og uventet. Og vi fik Christian Sønderby Jepsen til selv at gennemgå scenen, og bagefter får I naturligvis lov til at se den komplette sekvens. Mit navn er Christian Sønderby Jepsen, og jeg er rigtig glad for og stolt over at modtage den her Ole Mikkelsen-pris for Årets Filmøjeblik. At scenen den passer godt på Henrik som karakter. At han ligesom har været den her person, der bare har sagt ja til alle, men nu er han nødt til at træde karakter og komme ind i spillet for at tage ansvar for eget liv. Derfor så beslutter han sig for at banke fortidens billeder op på et kors og simpelthen brænde af, mens han har kronraget sig selv. Det er sådan den ultimative renselse, som der har sådan et fiktivt karakter. Men ideen er sådan set kommet som et samspil mellem mig og Henrik, hvor Henrik han mente, at der mangler noget mere ild i filmen. Og samtidig med, at han ligesom beslutter sig for, at nu vil han smide det her lange Elvis-garn. Så jeg foreslog, okay, men så lad os filme, at du tager håret af og tager endelig den der flammekaster med. Og så improviserede han selv, at han lavede et kors og hamrede de her billeder op på. Og så havde vi jo brugt Rammstein tidligere i filmen, og så lavede vi det ned under for at få den ultimative eksplosion af ild og kors og kronraget person og Rammstein, der ligger under med Ik Vil. Vertraut. Wir wollen, dass ihr uns alles glaubt. Wir wollen eure Hände sehen. Wir wollen im Beifall untergehen. Ja. Könnt ihr mich hören? Könnt ihr mich sehen? Könnt ihr mich fühlen?
Ja, stort tillykke til Christian med prisen for årets bedste danske filmøjeblik. Men vi skal jo videre i teksten, fordi vi har i alt 6 andre kategorier at tage hul på. Vores 4 skuespilkategorier er præget af en masse gode, garvede kendinge, men også en masse unge, spralske skuespillertalenter. Her er det nominerede kategorien årets bedste mandlige birolle. Nikolaj Kopernikus for Viseverden. Det er fantastisk. Du tror sgu da ikke for alvor på det lort. Tommy Kenter for Marie Krøyer. Jeg troede, de ville hjælpe mig, Lachmann. Det vil jeg. Jeg vil gøre alt, hvad der står i min magt. Jeg siger bare, at det bliver svært. De står svagt som en kvinde, der har svigtet. Man vil dømme dem hårdt. Tak for deres tid. Fru Krøyer, vent. Abdelhakim Asghar fra Kapringen. Relax. I'm the negotiator, translator. I'm here to get you home. I'm not a pirate or anything, so please don't be scared of me. Og vinderen er Abdelhakim Asghar. Well, very nice prize. Art Ula, thank you. First prize ever, but it doesn't look like me. I'm really humbled. I don't know what to say. I was really blessed being in this film, and to win an award for it is like even better. Wow. Thank you so much. De nominerede er Emilie Kruse for You and Me Forever. Jeg kan da sagtens sige, selvom jeg ikke har været sammen med en dreng, at jeg ikke har lyst til at være sammen med en pige. Det kan du godt, men det er kun fordi, du ikke forstår det. Fuck, hvor er du langt ude? Det har sgu da ikke en skid med det at gøre. Molly Blixt Elin for Den Skaldede Frisør. Kommer. Goddag, far. Hej, far. Hej, skatterpige. Undskyld, er det ikke helt nede for bogholderiet? Trine Dyrholm får En Kongelig Affære. Jeg ved, hvad jeg så. Og vinderen er Emilie Kruse. Hej. Jeg har lige vågnet her i morges og sad og spiste en ostemad på sengen og blev ringet op og fik at vide, at jeg havde vundet den her årets Ole for bedste kvindelige birolle, og det er jeg bare helt vildt glad for. Så jeg var nødt til at skynde mig ud af døren og har slet ikke fået et bad, og nu står jeg her sådan lidt rundt på gulvet morgenagtigt, men rigtig glad. Så tusind tak for den. De nominerede er Lars Mikkelsen for Viseverden. Hvad fanden er det for noget, det her? Bare giv mig. Knip løs. Kom bare, alle manden, kom bare. Mikkel Bo Følsgaard for En Kongelig Affære. Ikke mere skal den adelige forfinede næse forstyrres af byens stank. Ikke mere skal folket kvæles i dunsten af deres eget affald. Deres majestæt. Jeg, kong Christian den 7., erklærer hermed krig mod lort. Søren Malling for Kapringen. Don't you threaten my man, okay? I'll hang up. Stop. I can deal with this. Don't you dare threaten my man! Don't fuck with me! Omar! Omar! Og vinderen er Søren Malling fra Kapringen. Værsgo, Søren. Nej, tak skal du have. Og med navn på det hele. Og det er jo dig, Ole. Tusind tak. Og tusind tak til alle de online filmjournalister, der har valgt, at jeg skal have overrakt den her pris i dag. Og så sågar i de her, kan man godt sige, historiske lokaler, med så mange billeder på væggene. Og så må jeg jo sige til dig, Ole, hvis ikke det havde været for dig og Bogart, så var jeg muligvis blevet tømrer. Så du skal have tusind tak. Du er en del af min film barndom.
Du bliver en del af min alderdom, Søren. Tak. Tak skal du have. Tak. De nominerede er Alicia Vikander for En kongelig affære. Nej, jeg er vist ikke så god til maskeballer. For mig er den eneste aften om året, hvor folk kan være sig selv. Men det tager aldrig masken af. Gør det vel. Julie Andersen for You and Me Forever. Giv mig din telefon. Nej. Laura, giv mig din telefon nu. Laura, kom med din telefon nu! Så ikke med i sommerhus, okay? Lad mig lige slukke den! Giv mig den så! Lad mig lige slukke den! Nej! Du kan gå i seng med dig! I sagde til mig, at jeg gerne må blive hjemme. I kan ikke ændre det sådan der. Nu går du i seng og giv mig det. Jeg skal alt muligt. Ja, men det du skulle da sige ud om det, mand! Fuck ja! Sarah Hjort Ditlevsen for Undskyld, jeg forstyrrer. Hej, undskyld, jeg forstyrrer. Det er min hund. Kom her lige. Og vinderen er Julie Andersen. Tusind tak for den her virkelig flotte pris. Jeg er virkelig beæret over at have fået den. Årets bedste kvindelige hovedrolle. Det er virkelig stort og super flot plakat. Så tusind tak, det er jeg rigtig glad for. Så er det blevet på tide at kåre år 2012's bedste udenlandske biograffilm. Sidste år var det norske Joachim Trier, der vandt for sin mesterlige Oslo 31. august. Og i år er kategorien også blevet tilsat lidt skandinavisk islet. De to andre film, som er nomineret, tager begge hånd om seksualiteten på to vidt forskellige måder. Her er de nominerede i kategorien årets bedste udenlandske film. Play, instrueret af Ruben Østlund. Weekend, instrueret af Andrew Haig. You look like you want to kiss me. I do. Go on then. Shame, instrueret af Steve McQueen. Og vinderen er Play. Well, thank you very much. Of course, I'm very happy. I think it's a very important prize since I really believe this is the future of cinema. There are a couple of co-workers in Denmark that I want to thank that have been a part of this movie. It's the sound man, Jens de Plas Bjørn, and the editor, Jakob Hulsinger. And also I want to thank one from the old-fashioned media on Øst for Paradis, Line Daugbjerg, that have helped us with the film, with the distribution on cinema in Denmark. I'm sorry that I didn't have the opportunity to come to Copenhagen, but instead you get the opportunity to see a little bit of my office here. This is where I'm working in Göteborg. Here is where I'm going to put the prize, somewhere here. And here you can see a little bit from my next project. That is going to be called Tourist, and we'll have its release in 2014, hopefully. And I really hope that film will make the opportunity to talk to you again sometime in the future. But finally, thank you very much again, and have a nice evening. Bye. Ja, stort tillykke til Ruben med prisen for årets bedste udenlandske film. Men nu skal vi så flyve fra Sverige og tilbage til Danmark, for nu er det blevet på tide at kåre årets bedste danske biograffilm. Og vores 3 nominerede udgør en noget broget trup. De har taget os lige fra de piratbefængte farvande ved Afrika til de royale gemakker i 1700-tallets Danmark og ind i en gymnasiepiges tilværelse i år 2012. Her er de 3 nominerede i kategorien årets bedste danske film. En kongelig affære, instrueret af Nikolaj Arcel. Kapringen, instrueret af Tobias Lindholm. You and Me Forever, instrueret af Kasper Munk. Og vinderen af bedste film er Tobias Lindholm. Tillykke. Tusind tak. Tak. Hvilken ære. Altså da jeg så, at
at den her pris blev oprettet sidste år, og det er jo med stor glæde, når jeg har tid til at læse om film, og ikke bare skrive dem, så er det jo på nettet, jeg gør det. Så det er jo en meget, meget stor fornøjelse, at netop I har givet mig den her pris, og jeg er så forerækkende af dig, som jo, kan jeg sige, der er 2 ting, jeg husker fra min barndom, det er Matador og Bogart, ikke? Så det er jo en meget, meget stor fornøjelse. Og så er det for mig som instruktør noget lettere at ringe til de skuespillere og medvirkende, som jeg har bedt tømme deres hjerter for blod i min film, når vi kan gøre det med sådan en her i hånden og sige, nu er det lykkes igen, der er nogen, der har værdsat vores arbejde. Så det er en meget, meget stor fornøjelse. Tusind tak. Stærkt gået af Tobias, og selvfølgelig også alle vores andre nominerede og vindere. Husk, at du kan læse meget mere om SOF på onlinefilmjournalister.com. Det var Årets Ole 2013. Vi ses igen til Årets Ole 2014. Tak for denne gang. Hej, jeg står her sammen med Julie og vil bare sige rigtig, rigtig mange tak for den her meget, meget flotte pris, jeg har vundet for bedste kvindelige birolle. Den er jeg helt vildt glad for, og Julie er helt vildt glad på min vegne. Så jeg vil bare sige rigtig, rigtig mange tak. Der nu være med at se så sur ud. Ja, men det er jo ikke fedt. Kan du bare lige lade som om i 2 minutter? Jo. Fedt. Ja. Tillykke. Tak, Julie. Tusind tak for det. Jeg er rigtig Det er bare for sjov. Jeg har også vundet. Har du også vundet en? Ja, jeg har også vundet. Jeg har vundet for kvindelig hovedrolle. Den er så flot. Men den her er jo så lige så god, ikke? Altså, det er jo hovedrolle, ikke? Det er jo lidt bedre. Det er da ikke bedre end birolle. Det er sgu da lidt bedre. Det er da større rolle. Per film er der 1 hovedrolle, men der er mange biroller. Ja, præcis. Så er det også meget bedre. Vi er i hvert fald rigtig glade for dem. Vi er rigtig glade for dem. Tusind tak.